Fortæl os, hvad vi laver nu. Vi står i kø til, hvad hedder det, armbånd. Yes. Er lang kø? Ja, meget lang. Det er ikke så galt, er det? Jo. Ja, tak! Nu er vi ved at sætte telt op, ikke Oliver? Ja! Vi er klar! Vi skal se mit telt. Se mit telt. Giv mig. Mit telt, det er derovre. Og vi er klar til senere, hvor vi skal være mega fulde. Fucking stive. Vi hygger. Første dag for Haze. Jeg kan få set det. Hansi. Altid me. Because you have the grimmest toy and the biggest tensor. Hansi. Oliver, hold nu kæft. Günther. Jeg kan bare sige, hvis jeg skal have en bil inde på pladsen nu, det er lidt crazy. Så har jeg lige en, der ikke vil have det. Hvad skal jeg sige hej? Sig hej vloggen. Hej vloggen. Sig hej. Hej. Hvad hedder du? Yes. Hvem er det? Kameraman. Ja, så kan man. Jeg er vloggen. Hun har taget kamera med. Det var blak. Det var blankt. Skål! Hold, deler vi. Hej! Og sidder op i den der. Sig hej. Igen. Ølbang! Længere op. Hej vloggen. Så er der bang. Ej, hvor er du god. Ja, det går ind på samme kategori. Og Charlie Brothers. Den tunge i munden. Vloggen. Nu står vi med Jakob Skøning. Vi sidder her i dag med sådan en suspekt rør her. Er det det? Vi skal også have noget... Skål! Den er god, her. Hej hej. Er du vækker? Hej vloggen! Jeg er fucking på Komapir. Nej, hvor er I søde! Skål alle sammen! Vi skal op i Korsel nu, og jeg glæder mig. Over det røde, der, så det går her. Du sutter bare den der pæk, du! Jeg kan godt lide det. Hvem er du? Jens? Jens Gravgaard? Vloggen, så det er lige Celine, der snakker her. Så status er det, at lige nu, der har Stine lige kastet op. Ej, nu skal I filme. Vi har hej på. Er du okay, Stine? Ja, jeg overlever, tror jeg. Det er skide godt. Hun har det bedre. Og jeg sagde til hende, du stikker 2 fingre i halsen, og det er ikke skræmmende, men du gør det bare. Og jeg gjorde det. Ej, det kan du fandme godt glemme, det der. Klokken er 7:20. Dag 2 på Haze. Jeg har sovet derinde. Står lige og børster tænder. Prøv, du ligger ned, hva'? Yes. Alle stod op. Dø, fucking dø. Ja, vælt. Nå, hvor du dør. Hurra! Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Blev hun 11? Ej, blev hun 11? Ej, blev hun 11? Kom nu lige langt i klubben med en stor kønssygdom. Vi er byen med en bil, bordet er en pist. Hvad siger du bare det? Nej, du skal sgu da sætte dig op i den igen! Hvad så vloggen? Vi kører i dag her.
det er skønt og dejligt. Tænk videre! 6 minutter går det løs oppe på pladsen. Det kører. Ja. Så går det løs, så går det løs. Det der, det er sæt sært. I dag er det fredag, den 13. faktisk, og jeg dør. Kraftedeme med det blok der. Hvad så blokken? Det er lige flot, der får en sandwich der. Nej! Og så Brakko, han skulle faktisk på nu! Hvad så, skal vi sætte gang i den her fest, eller hvad? Centrum, lad krabbe jo på en dør, jeg så på min børn, jeg hjem til mit Danmark. Jeg så på min børn, jeg hjem. Go first! Er det mandag? Eller er det tirsdag? Eller er det onsdag? Eller er det torsdag? Can't relax off these drugs, man. I repeat the juice. Who's taking off them peps? Om i arve, der er vi nogle stykker, der altid holder sammen i way. Rigtig kammerater, også når vi holder fri, det er af, så er en lille sag. Skitæk! Så status er, at Oliver han er dum. Give me the love, you know. Fortæl os, hvad er det, vi skal nu? Vi skal være Ankerstjern! Stjerne. Det er det Celine, hun er lidt sulten. Jeg er blevet så sulten. Jeg har brug for noget mad. Noget mad. Det er ikke nok mad. 2 minutter.
Ui. Det er 3 sidste dag. Det er lidt trist. Tak. Nej, en god bøn, det synger vi. Tak Gud for denne dag. Ja. 5 minutter. Rolig, det er ikke begyndt endnu. Det gør vi nu. Nu sker det. Vi skal have fart på. Happen med armene ud af benene, så er det klart for sjov. Hej vloggen! Hvad er så vloggen? Det er 8 minutter til UAK. Er vi fucking klar? Hva? Der skal festes, her kommer UR-kontrol! Nu er vi i gang til UAK. Okay, lad mig høre synge! Med kylling og mash. Kalle! Vil I dildo-bold? Ja, jeg er helt til at lave det her. Er du stolt af det? Ja. Er det god? Ja, det er rent god. 10 ud af 10. Spis! Nej, spis! Spis! Det er sådan, at de der var en skikkelig onde mand. Han skulle ud efter øl. Øl! Mand, han skulle ud efter øl. Øl! Ud efter øl. Øl! Han skulle ud efter øl, efter øl, efter hop, sassa og tralala. Han skulle ud efter øl. Øl! Til en enkelt mere. Nej, I savstig mine giver. I kan roligt bøje jer. Hej vloggen, vi har det. Vi tager en slapper. Du kan gå igennem Millerplan, og jeg vil elske dig til verdens ende. Jeg sagde det vil gå galt for os, stik imod alle os. Der står vi her, baby, langt om længe, at stadig der er mig. Så Mads. I'm
vloggen. Ej, det var virkelig lort. Ja, ja. Yeah! Oh my. Så på mig igen. Ud af munden. Ud af munden. Ud af munden. Ja, det var godt. Det var godt. Det var godt. Sidste nat på Hayes. Nachos uden ost med kylling. Vi ses næste år. Vi ses næste år. Hej vloggen.